Det her grundsyn om at støtte børns udvikling i fællesskaber gør, at vi er nødt til at sætte fokus på, hvordan børn har mulighed for at være i forskellige typer af fællesskaber løbende af en dag, som matcher det, som børnegruppen har brug for. Og det opgør med institutionslogikker, hverdagens rytme, måder at samarbejde på og sådan noget. Man kan også sige, at det er skifte fra at fokusere på en voksende logik, en tænkning for, hvad man synes har fungeret godt i flere årtier, til i meget større grad at ture og sige, at det er et barnperspektiv, der skal justeres ud fra, og jeg må blive nysgerrig på, hvordan vi kan organiseres på nogle andre måder, som i større grad er justerbare og matcher børnenes behov. Jeg tror, at hvis miljøet ikke fungerer på voksenniveau, så kan du ikke skabe et inkluderende miljø heller i børnehøjde, fordi så vil det hele tiden være voksenperspektivet, der er ind over. Og det er faktisk noget af det, som er rigtig, rigtig vigtigt i det her. Det er, at det er de voksne, der strukturerer sig, så man kan være nærværende med børnene. Og det har for eksempel betydet, at man mange steder ser et skifte fra, hvor en daginstitution har fungeret som tre mini-institutioner med gul, rød og grøn stue, til at der bliver forventning til et samarbejde i hele huset. Fordi der også rejser spørgsmålstegn med den gruppeinddeling, der kan være i en gul, rød og grøn stue. Fordi de jo i meget større grad må sammensættes ud fra, hvorfor børnene netop er i den her gruppe. Og ikke bare fordi den har heddet gul stue, at det var der, jeg startede. Vi synes faktisk slet ikke, vi kan arbejde med social inklusion, hvis ikke vi åbner vores døre og skaber nogle andre rum for børnene. De store børn for eksempel, de havde aktiviteter på tværs, måske en eller to gange om ugen. Og det var jo ikke ret meget, og hvis man var det sidste store barn på en stue for eksempel, så kunne man måske lege med de andre store børn en til to gange om ugen, men ellers skulle man ligesom blive på sin stue, fordi det var der, man hørte til, og det var de voksne, der skulle passe en. Der var mange konflikter, når der var de her opbrud i løbet af dagen, fordi at børnene, de var simpelthen ikke klar til at slippe det, de var i gang med. Så vi havde rigtig mange konflikter omkring spisetid, og nu skal vi på legepladsen, og nu skal vi være ude i garderoben, alle 60 børn på én gang, fordi at nu skal vi ud og lege og sådan. Altså, der var ingen læring i at stå og vente på at få lov til at vaske hænder for fjerde dag i streg, vel? Det at se på og skal samarbejde på nogle andre måder, det er noget af en udfordring. Fordi førhen, hvor jeg kunne se, at jeg skulle samarbejde med de to andre, eller tre, vi nu var på en stue, som jeg måske havde samarbejdet med i mange år, der kan et samarbejde og med den rolle- og opgaveskift, der kan være hele tiden i løbet af en dag, jo sådan ske sådan nærmest, uden man taler sammen. Det var en meget lukket kultur, at man var meget lukket omkring sin egen stue. Og igen, hvis der manglede hjælp på en anden stue, så var vi ikke så tilbøjelige til at ville hjælpe. Det var ligesom om, at hver stue de havde patent på den gode pædagogik, og man havde ikke sådan lyst til, at nogen fra de andre stuer skulle blande sig, fordi så ville man jo komme og gøre det anderledes. Og der er det en udfordring, når jeg pludselig ikke skal samarbejde med de samme tre, som jeg har gjort, men måske skal samarbejde på tværs af de der stuer, og at jeg i større grad også har et stunder i løbet af dagen, hvor vi samarbejder mere fælles for huset. Der var nogle konflikter imellem de voksne, som gjorde, at man faktisk nogle gange hellere ville være alene med sine børn, end man vil have hjælp fra en anden stue. Hvis der for eksempel var meget personale i den ene ende og manglede i den anden, så kunne man ikke sådan per automatik bare forvente, at der var nogen, der ville gå ned og hjælpe. Jeg skulle ligesom sådan banke på og spørge, kan jeg låne en medarbejder her? Det kan ikke hænge sammen med at samarbejde med som tre enheder. At vi er nødt til at samarbejde som et helt hus. Og det har givet nogle særlige udfordringer. Hvis man skal arbejde med inklusion, så kan man jo ikke, hvis man har en personalegruppe, som ikke er inkluderende over for hinanden, så kan det være rigtig svært at få inklusionsarbejdet til at fungere i børnehøjde også. Fordi hvis man siger,
forskellighed er en ressource, så kræver det ligesom også, at de voksne kan se ideen i, at jeg giver børnene noget, og du giver dem noget andet. Så jeg ser det lidt, at man fra at have et system, der fungerede på den måde, så er man nødt til at lave en ny type system. Man er nødt til at vide, hvor er vi nu positioneret henne i rummene, hver især i inderum og i ugerum, og hvilken opgave har jeg. Og den der med at kortlægge, hvordan ser samarbejdsformen ud, er en nødvendighed. Og den ser jo forskellig ud igennem en dag. Om morgenen og i løbet af frem til klokken 9, der er vi måske 2, 3, 4, 5. Det bliver mere og mere komplekst. Jo flere, der kommer ind i huset, jo mere skal jeg sådan set vide, hvad de andre gør. Så er der nogle stunder om formiddagen, hvor der er mange på arbejde, og sæber det ligesom ud igen. Så jeg er hele tiden nødt til at have en bevidsthed om, hvor mange samarbejder jeg er med lige nu. Og det her er en udviklingsproces, som er på vej. Og som er en udfordring. Det, jeg gjorde meget klart fra starten, det var, at vi skal arbejde med social inklusion. Og det var ikke til, det er ikke til diskussion overhovedet. Jeg gjorde også meget klart, at vi skulle ind og finde nye veje sammen. Når man ser den her vej, så stiller det jo også nogle krav til det personale, som skal med den her vej. Og noget af det, som vi øver os rigtig meget på, det er at se på os selv og se på den andel, vi har i en bestemt situation. Og det kan være både kollegialt, eller overfor et barn, eller overfor nogle forældre. Så det betyder meget, de her altså relationer, vi har til hinanden, at vi tog at være nysgerrige over for hinanden, og tog at for eksempel undre sig over, hvad det sker for eksempel. Og der prøver vi hele tiden på at gå hen og sige, jeg forstod simpelthen ikke det, du gjorde der. Det gav ikke mening for mig. Hvorfor gjorde du sådan? Altså, at vi prøver at undre os over for hinanden, for at blive klar på, hvad er det lige, vi har gang i her, og høre det til her hos os, og gøre det på den her måde. Og vi prøver altid at være en team, hvor vores store mål er, at børnene kommer i centrum. Helt fra starten, da vi sådan ligesom gik fra at være stueopdelte og havde meget vores børn, eller mine børn, til nu at skulle have vores børn. Det var en svær overgang for nogen, fordi der lå en vis tryghed i, at man var tre, og man var tætte, og man kunne meget hurtigt få, jeg kalder det, definitionsmagten over, hvordan så det her nu ud? Hvordan havde de her børn det nu? Og det kunne meget hurtigt blive virkelighed for de tre, der nu var bag ved den her dør her, så man kunne tillade sig at lukke. Så det handlede om at tænke, at herude har vi noget, der hedder social inklusion. Det er et pejlemærke, og det er i den retning, vi skal. Der er rigtig mange veje i den retning. Da vi startede alt det her arbejde med og social inklusion og tage barneperspektivet, så blev det også meget tydeligt for os, at vi var nødt til at lave nogle ændringer i vores hus. Der var simpelthen både noget fysisk og indretningsmæssigt, der stod i vejen for os, men der var også nogle ting i vores pædagogik og måder at strukturere os på, som stod i vejen for os. Og derfor så begyndte vi at bryde vægge ned og bygge andre op og nedlægge det, der hedder stuer, fordi vi kunne se, at det blev en hindring i forhold til at sørge for, at alle børn kunne få en plads i fællesskabet. Og derfor så indførte vi det, som vi kalder positionering. Og positionering, det betyder faktisk at strukturere de voksne i løbet af en dag, så alle ved, hvilken rolle de har. Der er mange institutionslogikker. Og der skal også hjælp til at kigge systematisk på ens logikker, fordi vi kan faktisk ikke selv se dem. Der var et sted, hvor jeg skulle ud og observere, og så siger jeg til dem, jamen om formiddagen arbejder I så stuevis, eller er børnene fælles for hus? Er det fælles samarbejdsform? Og så siger de, jamen vi er stuer. Og så satte jeg dem ud og observerede, og der var også ganske rigtigt to stuer. Så var der et fællesrum og et andet fællesrum. Og det, der var interessant der, det var, at der var faktisk stuepædagogik på den måde, at på den ene stue var der to voksne, den ene var i gang med at lave noget fordybende med børn, og den anden hjalp med alt det der løse toilet og hvad der skal være.
Og det samme foregik på den anden stue. Og så var det sådan, at de så samtidig havde dørene åbne i huset. Og det vil sige, at børnene, de var faktisk ikke kun nødvendigvis på stuerne. De var også i fællesrummet og i det fælles legerum. Så de to, der sådan set var i gang med deres stuelogik, de var også på opgave med at holde øje med, hvad der så skete i fællesrummet. Så der kom tit nogen ud i fællesrummet. Men jeg satte mig så i fællesrummet de der par timer den formiddag, og jeg kan jo egentlig sige, at 80-85% af tiden, der var børnene i fællesrummet. Og modsat kan jeg måske sige med de voksne. Og egentlig fik jeg øje på det, at den, om man samarbejder to og to, eller egentlig er fire, der har huset lige nu, er fuldstændig afhængig af, om dørene er åbne eller lukkede. For hvis dørene er åbne, så er børnene, så samarbejder børnene jo på husplan. Altså på hele husplan, hvor personale samarbejdsform faktisk var på stueplan. Så der er sådan en proces med, at man er i gang med at samarbejde hele huset. Man har åbnet dørene, børnene, det har de sikkert gjort i lang tid. Men vi har ikke fået lavet meget nytænkning i forhold til, hvor er min opgave? Hvor skal jeg være positioneret? Hvordan får vi fordelt os i rummen, når vi nu er fire, der har et hus? Og skal der foregå aktiviteter på hver af de to stuer, eller skal det kun være på den ene og i fællesrummet? Og egentlig så skulle de her personale have hjælp til at være i hustænkning. Sådan et eksempel på den udfordring, det er, at jeg skal arbejde meget mere systematisk med at positionere sig. Et eksempel på det var, at jeg kom ud til en daginstitution, som siger, at vores børn de flagrer lidt frem til klokken 9, der er meget uro i huset. Kan du ikke komme og hjælpe med at se, hvad der sker? Så mødtes vi først for at sige, hvordan kan I fordele jer i rummene, sådan at vi nogenlunde har positioneret os og dækket huset. Og vi aftalte, at den ene, der mødte først, hvor er du henne? Jamen, du har fællesrummet, og det bliver du. Det er din positionering. Selvom børnene spiser dig, så har du også overblikket, så du kan sige goddag til børn og forældre og sådan noget. Den var hun med på. Hvad så med nummer to? Jamen, jeg sidder også lidt ved bordet det første kvarter, når jeg kommer, men så begynder børnene at lege rummet ved siden af, så kan jeg positionere mig derinde i legerummet. Og nogenlunde blive der, spurgte jeg så om. Det kunne hun godt. Så siger jeg, hvad så med nummer tre? For nu må vi have brug for lidt forældrestøtte, eller sådan. Kan du så tage dig af forældre primært? Og så, nu kunne de ikke følge mig længere. Nu var jeg nødt til at komme og se, hvad der skete. Og så satte jeg mig ud og observerede. Og det, der var interessant, det var, at vi opdagede, at de havde høj prioritet med, at børnene måtte vælge, hvilken voksen de ville vinke med. Og det kunne foregå både fra den ene garderobe, eller fra den anden, eller den tredje, fordi børnene kendte faktisk personalerne i hele huset. Så hende, der egentlig havde bordet i fællesrummet, skulle spise med dem, der var at spise, og bagefter så spille med dem. Hun, når der så kom en ind, som skulle vinkes med, så gik hun jo ud og vinkede ud i den garderobe. Og det vil sige, at en af de andre så hun var væk, og så satte sig der. Nummer to eller tre, der var derinde, eller der var nummer fire personale, der var mødt. Men vedkommende der kunne så gå ud i en anden garderobe, eller en tredje garderobe. Og jeg havde rigtig svært ved at få overblik over, hvad der skete, og hvor voksne var. Og da nummer fem og seks mødte ind, så spurgte jeg, hvor ser du, hvor du skal være? Og så sagde de, jamen vi ser, hvor de andre ikke er. Så de gik faktisk rundt og så, hvor der manglede nogen. Så begyndte jeg at lave streger og følge Ida et par minutter og tegne, hvordan hun bevægede sig rundt i huset med en rød tus. Og så på det her kort, jeg havde over huset, så tegnede jeg streger om, hvordan en anden af de voksne bevægede sig med en grøn og en sort. Og det var, vi synes, det var morsomt. Altså på en eller anden måde, så kom vi til at grine lidt af, at hold da op. Når voksne samarbejder på en måde, hvor de bevæger sig så meget rundt hele tiden og justerer ind og hjælper hinanden og støtter om, og så er der jo ikke noget at sige til, at børnene flagrede og var urolige. Altså, så det gav sådan en aha med, jamen vi er da for søren nødt til at lave nogle samarbejdsformer, hvor vi kan være grounded, hvor vi kan være lidt tilgængelige voksne, hvor de ved, at de kan finde en voksen her. Så derfor måtte vi alligevel prøve at lave et system og sige, den etteren, der møder ind, er i fællesrummet, toeren er i lejerum, treeren tager sig af forældre. Og det er sådan et billede på, at man må arbejde ret systematisk for at finde en ny form, for at ikke alle skal være sindssygt stresset i det.
med den nye systematik kunne de samarbejde bedre, og der var meget bedre pædagogik i huset, når de samarbejdede fire, der arbejdede systematisk, end seks, der forsøgte at hjælpe hinanden. Der er altså mange, på en eller anden måde, jeg vil ikke sige voksen hensyn, men det er jo nogle institutionslogikker, som er dannet, fordi jeg forstår verden på den måde, jeg forstår verden på. Og hvor vi jo i større grad skal turde justere ud fra det faglige grundsyn, vi har. Det, vi gør med positioneringer, det er jo faktisk, at vi siger, at vi skal tilpasse rammerne til de børn, vi har, og personalet skal være der, hvor der er brug for dem, i forhold til de muligheder, vi vil give børnene. Hvad er det for en faglighed, vi bygger den her samarbejdsform på? Hvad er opgaven? Altså, hvad er det for en sag, vi er sammen om her? Og også arbejde lidt mindre på, altså, eller arbejde på at få mindre af det der private, der kan komme ind over private synsninger, eller private forforståelser og måder at se verden på. Og det kræver jo igen, at vi arbejder systematisk med at turde kigge på os selv, og med forskellige typer refleksionsredskaber. Til at arbejde i positioneringer, så er det jo ikke noget, vi er kommet sovende til. Det er en udvikling, som vi har måttet gennemgå sammen, og det har også været svært hen ad vejen, fordi man skal jo holde sine roller, og man skal blive der, hvor man er. Og vil det så sige, at så kan jeg ikke sætte mig ned og læse en bog med de her børn, og, fordi nu skal jeg skifte bleer i dag. Så det har været en lang proces. Det sker ikke fra den ene dag til den anden. Så siger vi pædagoger også, ikke også, vi kan ikke forstå i det nye, hvorfor tager I ikke udgangspunkt i vores erfaringer. Hvor jeg har kigget tilbage på den her proces, at hvis man udelukkende skulle tage udgangspunkt i mine erfaringer, så var jeg aldrig kommet ud af den båd. Altså jeg har aldrig turde forlade den båd og komme ud på dyb vand, hvor jeg ikke har været før. Personalet vidste, at vi skulle nedlægge stuerne. Det var ligesom en melding fra mig. Så det vidste, de var rammen. Så har vi sammen arbejdet os hen til, hvordan kan vi så agere inden for den ramme, så det giver mening, og så der ikke bliver kaos i folks hoveder. Så det er den største hurdle for mig her på Blankstedgård, var klart det der med at få skabt struktur i folks hoveder, så de kunne se, at det gav mening, og så de kunne se, at det her kunne de godt være i, og så de også kunne se, at det også var godt for børnene. Dagen skal sådan set kigges igennem. Hvad er det for et tidsrum? Er det her fra frem til klokken 8:30 eller 9, hvor vi samarbejder hele huset? Okay, der samarbejder jeg med så mange. Fra det her det tidspunkt, der samarbejder vi måske i mindre grupper, og så samarbejdsformen den. I middagstunden, der samarbejder vi igen med så mange. Altså, vi er simpelthen nødt til at vide, hvor mange samarbejder jeg med lige nu, og hvad er opgaven, og hvilke rollefordeling er det. Og det er jo en helt anden styringsmekanisme, end der, hvor vi bare ikke rejse spørgsmålstegn ved, hvorfor barnet var i den gruppe, eller den gruppe, eller den gruppe, og vi kørte hver sit forløb. Og jeg synes, det er en spændende udfordring. Det kræver noget, og det, men det er også fedt. Altså, det er også det, der giver, det er det, der giver energien, tror jeg. Det, der også giver drivet, det er det der med, at man opdager jo, jeg kan noget med de her børn, jeg vil noget med de her børn. Og de der stunder, som opstår i vores måde at arbejde på, fordi vi har organiseret os, som vi har. Det skaber lige præcis de der stjernestunder, kalder jeg dem, hvor man har fuldstændig fordybelse med de her børn, og man er optaget af et eller andet fælles træde, hvor man bare tænker, det her, det er bare fedt at gå hjem på. Jeg har gjort en forskel i dag. Det betyder jo noget for børnene, fordi at de ved, hvor voksne er. De ved, at der er tilgængelige voksne. De ved, at nogenlunde, så er der herinde i spiserummet, der er en voksen, som jeg kan få støtte fra til de processer, jeg har brug for. Altså det med at være tilgængelig voksen. Så jeg ikke skal rende og lede. Børn skal ikke lede efter en voksen. Der skal ikke være flagren. Ja.
der samarbejdes på den måde med, at vi positionerer os rundt i huset, så er det jo også nødvendigt at finde ud af, hvad det er for en opgave, jeg nu har, når jeg så positionerer mig, altså hvad er min rolle i forhold til den positionering, jeg nu har fået. Der gjorde vi det, da på et tidspunkt, hvor jeg var ude og observere i 24 børnehus og lavede nogle udviklingsprocesser sammen med dem, at det gav os mening at forsøge at udvikle et redskab sådan til at analytisk kigge på rollen og opgaven. Så det er ikke et redskab, hvor vi sådan, som skal vise, hvordan man kan gøre, men det er et redskab, der sådan prøver at analysere, hvad er det, der sker, når voksne får fordelt roller og opgaver. Og vi tænkte, at der er fire forskellige typer af måder at have rolle og opgave på. Og den ene, det er en overbliksvoksen, så er der en fordybelsesvoksen på en børnegruppe, så er der en fordybelsesvoksen på en aktivitet, og så er der en praktisk voksen. Og det vi så dengang med observationerne, det var, at nogle gange blev roller og opgaver fordelt sådan, at de primært blev fordelt ud fra først, hvilken praktisk voksen man var, hvilke praktiske ting, der skulle gøres, og hvilke aktiviteter, der skulle sættes i gang. Og vi vil jo sådan set gerne have mere fokus på den, en helt anden rolle, der hedder, hvordan er jeg overbliksvoksen på en måde, hvor jeg er tilgængelig for børnene som udgangspunkt. Så fordelingen ikke først tager afsæt i, hvilke praktiske ting skal vi gøre, eller hvilke aktiviteter skal vi sætte i gang, men tager udgangspunkt i, hvor har børnene, hvis, med udgangspunkt i børnenes læreprocesser, og hvor kan vi så støtte dem bedst. Dengang lov om læreplaner kom frem, så kom der de begreber om, at man både kan gå bag ved børn, gå ved siden af børn og gå foran børn. Og jeg møder jo også stadigvæk nogen, som siger, jamen, vi skal også gå bag ved børn. Der skal også være plads til børns friere lege- og læreprocesser. Og der er det jo sådan, hvis jeg tager inklusionsbrillerne på, så vil jeg sige, jamen, det er der god plads til, når du er ved siden af børn. Men gå bag ved børn, det er ligesom om, at vi kommer til at tænke lidt voksenfri områder, for eksempel. Og det voksenfri områder, det kan vi for eksempel ikke argumentere for i forhold til inklusion, fordi der er inklusion overladt til børnegruppen. Så vi må argumentere for at være ved siden af på en eller anden måde, hvor vi måske nogle gange er meget tættere inde i børns lege og viser, hvordan man kan lege, eller trækker os lidt længere ud af kun en lille smule støttende ved siden af. Og det kan også være, at børn kan lege rigtig fint, hvor jeg så nærmest bliver mere observerende, men jeg er ikke væk. Så måske er der nogen, der har sådan en opfattelse af, historisk opfattelse af, at der er to måder. Enten er styrene går foran om formiddagen mellem 9 og 11, eller er der fri leg, hvor børnene sådan selv er meget på spil. Og der mener jeg, at i inklusionstænkning, og det er i hvert fald den erkendelse, vi synes, vi måtte drage der, der måtte det dreje sig mere om at flette lidt mellem de to spor, og så være mere ved siden af. Og det er det, som vi sådan kalder tilgængelig voksen. Vi synes, det betyder meget, det der med at kan få øjenkontakt, at børnene ved, hvor de altså kan få øjenkontakten og støtten til de processer, der er i. Vi har et skema, som bliver lavet hver eneste morgen, hvor personalet simpelthen bliver plottet ind på det her skema og skal udfylde forskellige roller i løbet af en dag. Overbliksvoksen på legepladsen, eller være i fordybelse med en gruppe børn, eller tage på tur, eller være praktisk voksen og skifte bleer, eller putte børn. Men det er sat på skema, altså vi strukturerer de voksne for netop at slippe for at skulle strukturere børn igennem en hel dag. Det har vi simpelthen givet hinanden håndslag til, at det er den voksen, der åbner, der har råderet over at fordele folk. Og det går forbavsende let. Hvis man har nogle ønsker, så er proceduren, at man sætter en lap til den, der åbner næste dag. Jeg vil gerne være for eksempel fordybelsesvoksen, eller jeg vil gerne have en aktivitet på legepladsen. Jeg vil gerne have bål, et eller andet. Så får man det ført ind i morgenmødeplanen, sådan så vedkommende får opfyldt sine ønsker. Når de arbejder med den her form for rolle- og opgavefordeling, så er det jo aldrig enten eller. Og det er faktisk nogle små ting, der afgør, om du ser dig selv som overbliksvoksen og er ved siden af, eller om du er fordybet voksen på en aktivitet. Det er for eksempel, at det er et børnehus, hvor
hvor vi snakkede om, hvordan de kunne arbejde med at positionere sig i fællesrummet og i legerummet og tage forældresnakkene. Hende, der har fællesrummet om morgenen i sådan et børnehus, og ligesom så er overbliksvoksen der, så siger de til mig, jamen jeg er overbliksvoksen, men jeg er jo også fordybet, for jeg har jo gang i, at de spiser, jeg skal jo hjælpe dem med at spise, men jeg er også overbliksvoksen. Du siger, at vi kan ikke begge dele samtidig. Så siger nej, men egentlig er det en bevidsthed, at du er nødt til at være, altså den erkendelse må du have med dig, at hvis du gør sådan her, og dit blik er festen på bordet, og det flytter sig ikke derfra, fordi I er i gang med en eller anden, så kan du ikke se, hvad der sker i rummet. Så du kan ikke have den morgenmadsaktivitet, ligesom om, når du er ved at formulere dig og vise mig, hvad man gør. Der er du nødt til at være lidt mere ved siden af, selvom du kan have lige så meget nærvær. Så det er jo kun et analyseredskab, men vi bruger det sådan set til at prøve at blive lidt bevidst om den praksis, man har. Det kræver jo en vis form for, hvad skal man sige, omstillingsparathed at gøre det, og det er jo også en læringsproces for os voksne at være nået dertil, hvor vi er nu, hvor vi bare gør det, uden at egentlig tænke særlig meget over det. I starten tænkte vi nok langt mere over, at vi lavede de skift. Og det er jo meget typisk, at man kan ikke bare beskrive en rolle og efterleve den. Der er også nogen, når jeg så kommer ud, og de har set redskabet eller læst lidt om det, så siger de, jamen nu var jeg fordybet i så lang tid 2 timer, og en anden var i overblikket 2 timer. Jeg tror i praksis, der er det meget mere nuanceret. Det skifter lidt ud og ind, så jeg tror meget mere, at det er en bevidsthed. De gamle, der er her, eller har været med fra starten i det her, de kan bare gøre det ved at kigge på hinanden. Og det er også derfor, det kan være rigtig svært for de nye. De kan godt overskue systemet, men det, de ikke får givet af systemet, det er jo fleksibiliteten. Altså elastikken i det. Det kræver rigtig meget opsamling. Og det har vi også med de nye. Vi har rigtig meget oplæring, vi har rigtig meget tolkning med dem, og vi har rigtig meget justering med dem i forhold til, at det tager lang tid at få ind under huden. Det her, det handler egentlig ikke om, at du gør det forkert. Det her, det handler om barneperspektivet. Hvad er det vigtige for barnet her? Vi må først og fremmest sikre, at der er en overbliksvoksen, sådan at man kan være tilgængelig voksen. Så vi prioriterer dem lidt oppefra, først og fremmest til en overbliksvoksen, og så et spørgsmål om det er nødvendigt, at der er en fordybelsesvoksen på nogle bestemte børn eller en børnegruppe, og som nummer 3, en fordybelsesvoksen på en aktivitet, og så som ud sidste punkt 4, det er det praktiske. Når vi er tilpas mange og tilpas nok, så forsøger vi at lave det praktiske. Ikke at det hele tiden kan lade sig gøre, men at det skulle gerne have sidste prioritet i stedet for første prioritet. Så det er altså ikke dagens rytme, og nu klokken der, det er derfor skal vi gøre den her praktiske ting, som må styre en dagligdag. Det må være den anden vej rundt, hvad børnene har brug for, og så er det udgangspunktet. Og det positioneringer, det drejer sig om, det er simpelthen at strukturere voksne, så børn kan få lov til at gøre det færdigt, de er i gang med, uden at skulle afbryde sig hele tiden af voksne. Ideen er, at jeg skal tænke over, hvad børnene har brug for. Og alle skal inkluderes, ikke kun en enkelt af børn, fordi alle har særlige behov, alle har brug for hjælp. Så det er der, når man tager udgang på i børneperspektiv. Man skal kunne stole på hinanden her. Det bygger på en enorm tillid til hinanden. Jamen, jeg behøver ikke gå. Jeg sidder inde med en børnegruppe, og jeg hører nogen, der græder ude i gangen. Jeg ved, at der er en derude, så jeg behøver ikke at rejse mig op og løbe ud og se, hvad der foregår. Hvad måske 5-6 andre også ville gøre. Fordi vi ved, der er en derude. Og det giver en fordybelse sammen med børnene. Og det fandt personalet meget hurtigt ud af, at det kunne de godt lide. Det var de glade for. Det gav dem tryghed, og det gav dem mulighed for at fordybe sig mere med børnene. Og det gav dem arbejdsglæde, fordi at fagligheden blev højnet af det. Der, hvor vi er nu, der kan jeg sige, at personalet vil aldrig nogensinde tilbage til det, vi kom fra. Fordi de kan se, hvor meget det gavner børnene. De kan se, at når de holder deres roller og positioneringer, så kan de se, at vi har færre konflikter. Vi har flere børn, der er glade. Vi har flere børn, som leger i fællesskaber. Altså i det hele taget bedre trivsel. Altså det, som man kan se i dag, det er, at det her det er en vuggestue, der er styret af, at det her er et sted for børn. Men det er også en god arbejdsplads. Jeg synes, det er meget stort. Der er meget stor forskel på de tilbud, vi giver børn i dag, og de tilbud, der var tidligere. Der er rigtig stor forskel i det. Men der er også rigtig stor forskel i den måde, de voksne trives på.